Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til endnu en Escape Obby i Roblox. I dag skal jeg spille en obby, der hedder Escape Papa Pizzas Pizzeria. Og jeg føler lidt, jeg er nødt til at komme med en lille advarsel, fordi der står faktisk, at det er en scary obby. Og så står der godt kan være jumpscares, altså nogle tidspunkter, hvor man kan blive rigtig forskrækket. Men jeg fornærmer også lidt, at det, der måske er mest uhyggeligt, det er, når jeg bliver forskrækket. Men hvis du ikke kan lide uhyggelige ting overhovedet, så kan det godt være, at du måske skal være lidt forsigtig med den her video. Men vi har altså fundet os selv inde i det her pizzeria, og her er mega beskidt og mega klamt, og der ligger pizza ud over det hele. Sindssygt ulækkert altså. Men man kan få pets? Nej! Hvad er det der? Det er en lille sky, en skyhund. Eller en skykat. Eller en skydinosaur. Eller en skyunicorn. Men hvad er det? Kan jeg få et pet af mig selv? Ej. Det er jeg næsten nødt til, tror jeg. Ja, det tror jeg er. Men det skal vi lige kigge på, det her. Nej. Nej. Nej, prøv lige at se. Det er en mini-mi. Det er mig i mini-størrelse. Okay, det kan ikke blive hyggeligt, det her. Eller jo. Faktisk er det lidt uhyggeligt at have sådan en lille klon af sig selv løbende efter sig. Jakob, ikke gå derind! Okay, venner, vi er nødt til at følge efter Jakob. Koste, hvad det koste vil. Ja. Der er blevet ristet et menneske derinde. Der står venner om nu. Jakob, han har simpelthen ikke fattet, hvad det var, det handlede om. Okay, lad os gå ind og trykke på knappen. Åh, Minimi. Mini, vil du nu komme med? Hvordan kommer jeg op? Eller ned? Okay, elevatoren virker ikke. Kom lige frem, du. Du kan jo ikke bare forsvinde. Okay, Minibiduna, kom. Vi skal ind i elevatoren. Åh, jeg skal kravle måske. Jeg synes lidt, det er som om det her sted, det ikke rigtig virker. Åh, jeg skulle bare fjerne min Minibiduna. Ej, det var for dårligt. Så hvis der er noget, der ikke virker, så skal jeg bare fjerne min klon. Det giver mening. Okay, lad os komme ned. Vi skal finde Jakob. Er det Jakob, det der? Okay, det er lidt uhyggeligt. Det er lidt som om, der bliver kastet menneskedel ned i den der. Det er ikke realistisk. Åh, oh, Minibiduna, hvor er du henne? Kom med. Vi hopper lige over her. Let og elegant. Ikke blive ramt af nogen menneskedel her. Vend om nu. Han er her. Hvem er her? Fordi lige nu, så virker det som om, det er mig, der er her. Det var faktisk et spil, som jeg fik foreslået at spille inde på min Discord-server, så tænkte jeg, det lyder spændende. Det skal vi prøve. Jeg elsker Escape Obby'er. Jeg synes, det er mega spændende. Oh my god, Minibiduna. Jeg er glad for, at Minibiduna, hun er så let, at hun ikke bliver taget af de der bjørnefælder. Men jeg er heller ikke en bjørn, så det ville det heller ikke give mening, hvis jeg skulle bjørnes i fælden, vel? Eller, det hedder det nok ikke. Jeg kan se dig. Nå, så kan du også se, når jeg spiser din pizza, hva'? Og træder på din pizza, som du har brugt lang tid på at lave. Oh my god! Nej, den griner. Nej, det er Papa Pizza, det er Papa... Papa Pizza spiste mig. Nej, jeg vil ikke have dobbelt jump. Okay, Minibiduna, den her gang, der løber vi bare. Okay, men hvordan... Hvor løber vi hen? Hvor skal jeg hen? Jeg kan jo slet ikke løbe så hurtigt. Okay. Vil du gerne købe en pet, Biduna Hai? Nej, jeg har en i forvejen. Og de står begge to der. Okay, måske skal jeg følge pizzaen. Ja, jeg tror, det er det, der sker. Okay, vi følger pizzaen. Følger pizzaen. Hold Papa Pizza væk fra os. Åh, han kan måske ikke se mig så længe. Jo, men Jesus, no! Nej, jeg skulle ikke vende mig om. Okay, det gør vi lige igen, ikke? Og så den her gang, så vender vi os ikke om. Vi skal ikke se Papa Pizza. Vi løber bare langs pizzaerne, uden at kigge os tilbage. Okay, lidt uhyggeligt, det er det måske, ja. Hvis du ikke kan lide uhyggelige ting, så er det om nu. Vend om, ligesom der står på gulvet hele tiden, ikke? Vi smuttede fra Papa Pizza. Det var en meget god idé, tror jeg. Jeg er glad for, at vi fulgte pizzaerne. Og det prøver vi også lige igen.
Hvor, den her gang, hvor vi hopper over. Mini-Biduna, kom nu! Hvorfor kan man ikke komme over? Er det fordi, jeg skal hoppe herinde måske? Er der kortere herinde? Au, nej, jeg hoppede op i et eller andet. Men det virkede faktisk. Fordi man kan hoppe sådan lidt langs væggene her. Okay, det var faktisk smart. Ham her, han hedder Lankybox på YouTube. Ja, ham kender jeg altså ikke. Kom nu, Mini-Biduna. Hun er der. Sådan. Ej, Mini-Biduna, hold nu op. Nu er du fjollet. Nu stop med at være et kæmpe fjols. Okay, let's go. Vi skal den her vej. Okay, det var ikke mit yndlingssted. Det var det ikke. Jeg ved så ikke lige, hvor der ellers er mit yndlingssted. Hvordan kom du herop før mig? Papa Pizza står inde i spejlet. Doom is coming. Papa Pizza, kan du ikke lige blive inde i spejlet? Jeg skal lige... Jeg kigger lige, om der er noget i toiletterne. Og så herinde, der er spindelvæv. Lad være med at røre med edderkoppespindel. Mini-Biduna, vi skal ikke røre ved edderkoppespindel. Hop. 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 Åh, nu bliver den svær. Den bliver mega svær, den her. Det kan jeg jo ikke. Hup. Nej, nej, nej. Nu popper pizza en edderkop. Wait, what? Har han måske spillet Be a Spider, og så er han blevet til en edderkop? Okay. Ja. Du. Ja. Ja. Der. Og den der. Ja, må vi godt røre ved det her edderkopspind? Det er vi jo næsten nødt til. Okay. Okay, er det meningen, vi skal hoppe på de her dutter her? Det tror jeg... Det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Okay, vi skal undgå dutterne. Det er knapper, der får dem her til at mase sig sammen om mig. Det gider jeg ikke. Okay, lad os lige hoppe udenom her. Altså, der er altid nogen, der joiner mig, når jeg spiller sådan nogle af spil, men ikke i dag. De ved godt, hvad det handler om. De ved godt, de ikke skal joine det. Jeg kender, så er det ikke nogen af dem her. Okay, måske kom jeg ind på en fuld server. Det kan jo også godt ske. Men Jakob er her stadig. Der er stadig mulighed for, at vi kan redde Jakob. Jakob, vi kommer nu. Mini-Biduna, kom nu med. Hop. Og hop. Og herop også. Og så. Og så er vi der næsten. Ja. Det bliver farligere og farligere at komme længere og længere op. Vi skal nok redde dig, Jakob. Vi kommer lige om lidt. Ej, nu synes jeg, det begynder at blive rigtig langt, det her. Tænk nu, hvis jeg havde fejlet lige det sidste hop. Op, op, op. Okay. Er det her nogen, vi skal hoppe på? Det føles sådan. Jamen, det går mega nemt. Hvor er Mini-Biduna blevet af? Mini-Biduna, kom tilbage. Sådan der. Op, op, op. Jeg skal nok. Det er faktisk rigtig sjovt, det her. Mini-Biduna, jeg synes hele tiden, du kommer op før mig. Han er her. Åh, nej. Nu bliver vi sikkert jagtet af Papa Pizza igen. Hvad står der der? Get to the vent. Lad os komme hen til luftkanalen. Men hvor er luftkanalen? Er den bag os? Nej. Oh my god. Jeg fik luftgalt i halsen, kender I det? Han har en hamster på blusen. Du er Dudus fan. Ja, du går først, ikke? Ej, okay, jeg skal nok gå først. Men hvor er luftkanalen? Jeg kender... Find luftkanal. Nej, nej, nej. Vi blev ufødt af Papa Pizza igen. Okay, men det var bare fordi, jeg ikke vidste, hvor luftkanalen var. Det var det eneste, der var galt. Oh my god. Okay, den er herovre. Nej, jeg var der. Jeg var der altså, Papa Pizza. Jeg kan ikke gøre det hurtigere end det her. Okay. Jamen, så hopper vi over bordet den her gang. Så må det gå hurtigere. Papa Pizza, du kan godt droppe det. Du kan godt droppe det. Sådan. Du spruser du lige det. Jeg hoppede lige ned fra Papa Pizza der. Ej, det der gider jeg ikke. You won't escape. Du kommer ikke til at flygte. Det skal jeg da love dig for, jeg gør. Jo, jeg kan godt. Og vi skal hoppe over laseren. Og dernede. Wait, what is this? Ja, vi skal bare hoppe. Ganske almindelig hopning. Det er god til. Jeg er faktisk blevet rigtig god til at hoppe i Roblox. Find brækjernet. Okay, så hænger der bare skeletter her. Hvor er brækjernet henne?
derinde bagved? Nej. Er der måske et af skeletterne, der har brækjernet? Kunne I lige forestille jer det? Så vil man blive rigtig snydt. Ej, de er mega sjove, når man går ind i dem, så står de bare og dingler helt vildt. Tror I også, at de synes, det er lige så sjovt, som jeg synes, det er? Det er jo ligesom at være ude på sådan en gyngetur. Okay, det er lidt makabert det her. Vi skal huske, det kun er et computerspil, ikke også? Og måske der er en af dem, der hænger sådan i den der brækjernet der. Ej, det tror jeg måske ikke. Vent! Måske er der en af benene, der er brækjernet. Jeg er nødt til lige at holde øje med, om der er noget af det, man kan klikke på. Fordi de to andre, som var sammen med os, de er altså smuttet. Og måske skal jeg finde den derinde. Nej, det er den, vi skal åbne. Ja. Minibidune, kom lige og hjælp. Du skal hjælpe med at finde brækjernet. Jeg synes, at ham, der smuttede lige bagefter, han kom heroverfra, så jeg forstår det ikke helt. Vent, ham der, han sidder inde i væggen. Nej, rip. Han sidder fast i væggen. Kan vi få ham ud? Nej, han sidder bare fast. Hey, vent! Nej, han havde et brækjern i hånden. Jeg så, der var noget rødt. Vent, er han i stykker? Dude, du står deroppe og gemmer på brækjernet, som om... Ja, nej, nu bliver jeg sur. Fordi så betyder det, at spillet er i stykker jo. Han gemte på brækjernet. Jeg har viftet ham ind i væggen med brækjernet i hånden. Eller også har ham den anden, der var her før mig. Ej, hold lige op. Er der ikke en, der lige kan skubbe til ham for mig? Hallo, sig lige noget til din ven. Han står der og gemmer det op i loftet. Jeg ved, hvad der sker, hvis jeg sådan resetter. Fordi så kan det jo være, at man starter forfra på det her level. Men hvad nu, hvis man starter forfra på helt op i en? Jeg føler, jeg er nødt til at prøve det, fordi han har ødelagt den. Lad os sige reset character. Nej, jeg vil ikke købe en firepass. Okay, vi spawner i det her rum. Det var godt. Og han hænger stadig sådan der. Nej. Der er intet, jeg kan gøre. Intet. Okay, så jeg har lukket spillet helt igen og åbnet det igen, og så hjælper det åbenbart. Og nu har jeg også fået selskab. Men hold da op, sikke en kæmpe kamp, jeg har været igennem, fordi første gang, jeg genstartede spillet, så laggede det helt sindssygt, så jeg var nødt til at genstarte min computer også. Det var virkelig sindssygt. Men nu kan vi i hvert fald åbne, så jeg kan komme forbi. Det var da også bare på tide. Ham der skelet, Carl, han skal slet ikke gemme mine ting, eller det er så ikke mit brækjern, vel? Men prøv lige at se, alle de steder, hvor jeg ligesom er respawnet eller er død og så videre, der står mit lille pet stadig, men jeg har altså ikke fået den igen. Så det vil sige, at den forsvinder, når man rejoiner spillet, og det synes jeg måske var nogle rimelig dyre 150 Robux at bruge det. Men vi skal videre. Nu skal vi simpelthen videre. Vi skal flygte fra Papa Pizzas pizzeria. Det var noget værre fisk, det synes jeg altså. Det var det virkelig. Uha, nå, der er da langt op her. Vent, første gang, der faldt vi ned af sådan en her. Nu skal vi op igen, så jeg kan vide, om vi er oppe i jordhøjde nu. Nej. Nej, det ser rigtig farligt ud, det der. Okay, løb. Uff. Den gjorde naller. Okay, nej, hallo, jeg gik kun ind i den, lige ramte let med næsen. Jeg behøver ikke at blive fuldstændig spist af det. Okay, gut. Okay, hu. Så er vi klar til næste etape. Løb. Okay, den her vej, der er køkkenet. Lad os komme videre til køkkenet. Hvad er det her for et sted? Bliver der også kastet med mennesker her? Ja, det gør der. Ej, det er altså lidt uhyggeligt, det her sted. Lidt klamt. Lidt uhyggeligt. Lidt ulækkert. Hjælp mig! Ja, hjælp mig! Og herover. Okay, hvad skal vi videre på samlebåndet? Jeg har ikke lyst til at komme på samlebånd. Okay. Oh my god! Nej. Den første var hurtig, og den er langsom. Nui! Nej. Der kommer skeletter og så videre. Nej, de skubber. Okay, nu skal vi derover. Oh my god, nej, jeg blev hapset. Okay, det var faktisk legit rigtig svært, det der. Den er hurtig, den er langsom. Den her, den er en lille forhindringsbane. Kropsdelsforhindringsbane, ikke også? Okay, det er altså ret makabert, det her spil. Det må jeg indrømme, det er det. Oh my god. Jeg kom videre. Okay.
Nå, hvor er vi nu? Doom, this way, hop on. Er vi sikre på, at vi har lyst til det? Det er en hyggelig lille gynge, den her. Ikke noget problem. Vent, hvad? Den fører ned i lava? Nej, jeg skal ikke på lava. Jeg hopper i her. Hop! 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 Det var sådan, den lige ville åbne døren, så jeg kunne komme af. Så vi har mulighed for at slippe for at falde ned i lava, men vi har altså også stadig muligheden for at falde i lava. Det er jeg ikke stor fan af. Jeg plejer at have lava. Vent, hvad? Laver han græs? Og han laver is? Nej, ved I hvad? De to her, ikke? De har vundet spillet, og så prøver de bare at lave vej ud over det hele. Det skal de ikke. Det skal de simpelthen ikke bry sig om. Okay. Lad os komme videre herfra. Vent, hvad? Nå, jeg skal derom. Ja. This way. Åh, det var varmt, det der. Meget varmt. Meget varmt. Men hvordan kommer jeg derop? Nå, sådan der. Jeg skulle bare hoppe højt nok. Ja, sådan er det som regel. Åh. Og de er meget små, dem her til mine store plader og mine fødder, altså. Okay. Løb hjem. Men er jeg ude nu? Er jeg flygtet fra Papa Pizzas pizzeria? Okay, jeg skal lige løbe hjem først, tror jeg. Løb hjem. Tror I, Papa Pizza, han kommer efter mig herude? Ja, det tror jeg, han gør. Det tror jeg, han gør. Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal løbe, jo. Nej, Papa Pizza er efter mig. Nej, han kom der. Papa Pizza, stop. Nej. Nej. No. Au. Hvorfor har han sådan noget vædeskæg? Er det ikke lidt mærkeligt? Okay, den her, den tror jeg bare aldrig kommer forbi, fordi jeg ved ikke, hvor jeg bor. Og det er det værste ved det jo, at jeg ikke ved, hvor jeg bor. Jeg tror gerne, jeg ved den her vej. Men jeg ved heller ikke, hvor Papa Pizza han kommer fra jo. Det er lidt svært. Næsten hjemme. Næsten hjemme. Nej, nej. Hoi, jo. Jeg er hjemme. Sådan. Papa Pizza, du får ikke mig i dag. Du får simpelthen ikke mig i dag. Ej, tænk, hvis jeg ikke vidste, jeg skulle hoppe op på det der hegn der, eller på kasserne. Det var lige før, jeg tænkte, okay, så skal jeg bare løbe hen til. Jeg skal ikke op. Men jeg skulle simpelthen op. Og det skulle jeg bare. Og nu er vi på legepladsen. Her, der kan vi køre rundt på den her, indtil vi bliver... Ej, nej. Nej. Hvis jeg hopper nu, så kaster den mig af... Okay, den stopper igen. Det var også lige før, jeg bandede. Det var ikke så godt. Okay, denne her... Nej. Det går også bare helt galt. Jeg håber også, den stopper igen på et tidspunkt, fordi det går en lille smule stærkt. Det bliver en lille smule køresyg. Hvad med gyngen? Skal vi også lige prøve den? Nej. Det var den mest antiklimatiske gyngetur, jeg nogensinde har været ude på. Nej, det var ikke så godt. Men hvad er det her så? Nej, den er væltet. Nej, anden er væltet. Okay, det er måske ikke lige den, man har lyst til at prøve. Men så er en vippe. I tilfælde af, at man havde nogen at vippe med. Hvilket jeg ikke har. Ej, det vil jeg jo gerne. Der var det jo så lige at skulle have ventet på de andre, ikke? Vi kan da gå hen og finde de andre. Er det nu, vi kan gøre det? Isti. Ja. Sådan der. Så kan vi bare lige finde de andre igen. Så kan vi lige... Sådan der. Så skal vi lige hente dem, så de kan vinde sammen med mig, ikke også? Er de stadig herinde? Nej, de har forladt serveren. Nej, jeg var tæt på at få jer til at vinde, og så går I bare. Nå, men så tror jeg altså også bare, at vi kan se, at det var en succes. Vi flygtede fra pizzeriet. Det var ikke så uhyggeligt, som jeg troede, men lidt uhyggeligt var det. Men hvis du godt kunne tænke dig at se flere escape-obby, så skriv det gerne som kommentar. Og hvis du har prøvet en mega god escape-obby, som du godt kunne tænke dig, at jeg prøvede at spille i en video, så skriv også lige det som en kommentar. Hvis du abonnerer til kanalen og trykker på klokken, så får du en notifikation, når jeg lægger en ny video ud. Det er faktisk super smart. Så kan du være en af de første til at skrive Turbo Panda, og det kan man jo skrive, hvis man ser videoen inden for den første time, efter den er udgivet. Men ellers, du må have en super duper dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!